Yeah. Det er godt det her. Nu til dags, der vil folk gerne snakke, som om de havde noget at sige. Please, men jeg kommer ikke ud, når de bevæger deres læber. De har jo ikke noget på nikker. Yeah. Står på Barrasso og bestiller dobbelt espresso, så kan pigerne have min auto, fordi så ned med min stilo. Og når jeg er færdig med mit live show og et par 100 kalorier, så er det godt, at vi er groupies, for jeg kan ikke få dig at sliger. Det er derfor jeg smiler over hele 5 øren. Folk blev måler med jeg kom ind ad døren. Hvad der med dem, kan de ikke score chicks, så må daddy heller lære dem nogle tricks. Jeg giver så meget, jeg giver så meget mig selv på tiden, og hatten den er fløjet for længe siden. Jeg sidder i de dyre rides, hele landet er så med mig, men nogle gange tænker jeg, kan jeg stadig komme op i gear? Er det mon det værd? Så hører jeg hvad folket siger. Siger brug for et hit nu. De siger til os, de vil have en ny video. Nick og Jay, hvad der med jer? Hvor I hen nu? Kom tilbage igen, kom tilbage igen. De siger til os, de har brug for en landebag. De siger til os, de vil have lidt bounce tilbage. Og vi kigger på dem og sagde, okay, det er ikke noget problem, Danmark kan EOE. Hvad så Danmark? IFK? Hvis I gerne vil melde til MGP, så er det sådan her I skal gøre. Ja Danmark, det er 2012, det er MGP. Det er den 6. juni, det er Greveborghus. I skal melde jer til her i klubben på et opslag, eller så skal I vende jer til Team Julie, Team Kenny og Team T.